så er humør og glæde ved fodbolden jo det allervigtigste. Smarte Daniel Christensen, Morten Duncan! AGF's målrev fortsætter sin egen personlige målfest, men der er lang vej op. Her bakker ud i feltet, står fri ved det første indlæg, og så kommer han i en ny position. Emil Nielsen, en god aflevering, og Michael Sarko, der er indskiftet. Det ligner straffespark, men Michael Svedborg... Men hvis der ikke er straffe, så er der i hvert fald et gult kort for film. Ikke noget til AGF'erne i den ombæring. Til gengæld omstilling til FC Nordsjælland, Emiliano Marcondes. Marcondes, heller ikke han skal have et straffespark, opfølgning, køler. Han søger kontakten mere, end han løber efter bolden. Løber han udenom, løber ud på bolden, og Jens Jensen står i vej. Kim Obik løfter den ind, hvor Bachmann kommer til. Duncan igen! AGF lever i bedste velkåen. Ja, men det er stærkt. Det er en god bold fra Kim Obik, der tipper når i det bæreste område. Der står de også og sover lidt. FC Nordsjælland, de ved jo, de skal dække op for Bachmann, der så hætter den på tværs. Og så Duncan som en ren center forward, en meter fra mål. Jamen, så er han lige præcis der, hvor en klasse angriber skal være. Og så har han igen lavet en dobbeltpak. 30 sekunder og en chat tilbage. Bachmann. Stage. Løfter den ind mod Duncan! Masser af plads til at kan lægge en bold ind i feltet, så er de simpelthen i ubalance. Hvad er det, Skovgaard? Altså, han skal jo tættere på Duncan. Alle ved jo, at når du spiller over for AGF, jamen så er det Duncan, man skal tage ud. Det er den mand, der er allermest farlig af alle. Og så får han alligevel muligheden for at gøre sig til den helt store superhelt. Endnu en gang, Morten Duncan.